Hej, så alle sammen nu rigtig hjertelig velkommen til endnu en video inden fra, øh, hvor er det vi er henne lige nu? Lige nu så sidder vi inde i det her multiplayer, vi sidder ikke inde på Cashopaya, men det er simpelthen en Cashopaya episode det her. Og det er simpelthen fordi, at Mathias Danmark han har skrevet til mig, at jeg skulle optage, når jeg er logget ind på Cashopaya igen. Og øh, det gør vi så, så nu logger vi ind på Cashopaya, han må, han må have lavet et eller andet hvad har han lavet? Åh, oh, der er nogle potions rundt omkring. Oh god. Der er nogle potions rundt omkring, og så står der noget herovre. Hvad står der? Og oh, der er en bog her til drankeren. Hej Judix. Vi synes lige, du skulle mindes om den aften, hvor du var en smule drunk på teersen. Så derfor har vi bygget nogle drikkevarer til dig, som du kan hygge dig med. Mathias Trier, Emil Trier og Mikkel Trier. Åh, oh god. Okay, så jeg synes lige, at I skal høre den historie, fordi at øh, det er en lidt sjov historie. Det var sådan, at øh, jeg havde siddet der optaget, eller ikke optaget, jeg havde siddet der livestreamet, hedder det. Og øh, det var på det tidspunkt, hvor vi livestreamede det her med, øh, med den her, jeg havde fortalt om den i sidste episode. Det var den, hvor vi livestreamede det her i 5-6 timer, og øh, vi havde simpelthen livestreamet, at vi byggede den her by. Og lige efter det, eller faktisk så er det før det, fordi at. Min far, han er sådan en sådan en type, der øh, der godt kan lide at feste Så øh, så øh, hvad hedder det Om fredagen, så øh, altså jeg lige jo om lørdagen eller, eller fredag, jeg kan ikke huske det Men om fredagen, der havde han simpelthen sagt Hey, vil du ikke lige med ud og, øh, og købe nogle drikkevarer og sådan noget øh, fordi det skulle han nemlig bruge Så derfor, så havde han også valgt at købe, wow, like. Så havde han også valgt at købe en, øh, en øl til mig Fordi at det havde han lyst til og øh, det var altså sådan en med, med 10% alkohol, og det er ret meget for en øl, <laughs> det er en af de stærkere øl i hvert fald, en af de rigtig rigtig stærke, så at drikke sådan en, sådan en halv liter af den, det kan man altså godt blive fuld af, så øh, så jeg havde altså drukket sådan en, øh, og det havde jeg drukket efter at jeg lavede fordi at jeg tænkte, det er 10% det er måske ikke så meget, jeg havde nemlig drukket før, og det var sådan, der kunne jeg måske drikke 3-4 genstande uden at blive fuld, øh, så jeg tænkte, at oh, det, det, kan vi da godt lige hælde ned, fordi jeg var lidt tørstig, at vi havde ikke rigtig andet end vand og mælk og, og så den, ikke? Så, så derfor så drak jeg den, fordi at jeg, jeg, havde lyst. Og så blev jeg altså lidt fuld. <laughs> for jeg kan sige ret, ret fuld, faktisk. Og øh, så hoppede jeg ind på TS for lige at snakke med de andre, fordi at jeg kedede mig lidt. Og de kunne altså mærke med det samme, at jeg havde drukket noget og sådan. Og så løb de rundt og trollede mig, og jeg ved ikke hvad, og de sagde, alle mulige ting. Og, øh, og de havde det åbenbart rigtig, rigtig sjovt med det. Og jeg, jeg kan huske meget af det. Øhm, så, så det er heldigvis. Øh, det er heldigvis godt, at jeg kan huske rigtig meget af det. Så, øh, så det, det, var ret sjovt. Øhm, <laughs> det må man sige. Og det, der har de så lavet en, øh, den her prank her. I, I anledning af det. Så det her, det skal vi lige hurtigt have fjernet. Og så tænker jeg, det var jo Emil Trier, Mathias Trier. Og Mikkel Trier, der har lavet den her. Så jeg tænker lidt, at vi skal lave et eller andet prank tilbage. Øhm, men jeg ved ikke lige hvad. Så det skal vi have fundet ud af. Og, øh, og så må vi se, hvad, hvad det er, vi kommer vi kommer op med. Så, øh, så jeg tænker lige over nogle pranks i løbet af de næste par timer. Og, øh, og så må vi se, hvad det er. Åh, oh, er det en rød en der? Nej. Vi skal også lige have fjernet dem her. Det skal vi nok få gjort. Der er fred derhede. Uh og så en camera account inde. Nå, no, men uh, er der egentlig flere? Der er ikke nogen nede ved min farm, vel? Nå, Nej. Um, nogen no, op? Åh, der hænger en ud herfra! Uh, diamond blocks! Awesome! Holy shit! Well, far nok! <laughs> okay! Er der nogen hernede? Åh, oh, der er en hernede Iron blocks Oh god! Nå, men det må vi lige hurtigt få fjernet, og så, så tænker jeg, at vi skal finde på et eller andet at lave tilbage. Noget, som er lidt, lidt over i den her stilagtige. det skal ikke være ondt, men det skal være lidt sjovt, så, så det finder vi lige ud af. Jeg er gået i gang med et lille projekt herovre, ved, øh, ved de her øer her, og det er simpelthen at lave endnu en ø. Over på den her ø, der skal der være en slags kirke, tænker jeg, øh, med potions og sådan noget, så vi skal lave en lille kirke. En meget lille en, fordi den er ikke særlig stor den her ø. Vi kan lige prøve at hoppe op på den, hvordan gør vi det? Hvordan kommer vi der Kan vi ramme en ender på? Kan vi ikke lige hoppe her Jo jo, sådan der, så bliver det lidt nemmere. Bup. yes yes. Den er ikke så stor igen, øhm, så vi skal lave en lille kirke og en lille have, halløjse. Og så en bro herfra og dernede. Så øh, det bliver dagens projekt, og det er noget som vi går i gang med nu. Så er jeg kommet lidt videre. Jeg har bygget den her bro her, og øh, jeg synes egentlig, den falder meget godt i øh, med, med resten af alt det her design-haløjser. Øh, blandt andet den her bro også. Det ligner meget hinanden. De er også bygget på samme måde, bare, bare sådan, hvor de... Den her, den er sådan to... Øh, hvad kan man sige? Den, der er to gange, før den går en tak op. Eller der er to blokke, før den går en, øh, en halv tak op, faktisk. Og her der er der kun sådan en blok, før den går en halv tak op. Så her er den lidt anderledes. Men... Øh, men det er samme byggebloks, det er samme stil agtigt. Så, øh, så ja. Og så, øh, så kommer man så herop, og så skal der være en kirke, og der skal være en lille forhave her. Så, så vi har en lille have. Og så starter kirken nok omkring her. Og så øh, så går den her omkring. Og så ud i en spids. Til et kors, tænker jeg lidt. Der går ud mod her. Og, øh, og ja, så det er det bare en rigtig fin kirke med potions og sådan noget indeni så, øh, så derfor så har vi så en chanting jeg har forresten sat en, øh, en ender chest herned til, til en chanting, så øh, så det bliver lidt nemmere øh, jeg skal blandt andet snart have repareret min skål. den har 300 durability tilbage, så det er derfor at jeg havde en øh, diamond skål herinde i min ender chest. fordi så er jeg klar til at reparere den når jeg hopper herop næste gang øh, det er egentlig, hvad jeg har fået lavet siden sidst. Jeg har en lille plan om, at vi skal have flyttet den her beacon her. Fordi at nu begynder vi jo at udvide basen den anden vej. Så, øh, så den her beacon, den kommer måske, skal vi sige, hernede i vandet, tænker jeg lidt. Fordi så bliver det midten. Fordi så har vi det både nede i vores, øh, vores chest room, Men vi har det dog ikke ude på farmene. Det er vel også fint nok. Hvad skal vi bruge det til ude på farmene? jeg tænker, at vi rykker den her ud i vandet. Vi kunne faktisk også rykke den ned øh, her. Men det vil bare se dumt ud, når det er 2 gange 2 hedder det. Så. Øh, jeg tænker bare, at den skal ned i vandet på en eller anden måde. Og øh, det kan vi lige så godt gøre nu. Så skal vi ikke komme i gang med det. Jeg er begyndt at blive ret glad for de her slags broer. Hmm. Men hvordan man det vil se ud, hvis man skulle bygge den skråt. Ja. Yeah. Jeg er simpelthen gået i gang med endnu et bro herovre. Øh, jeg er faktisk blevet færdig med den. Og jeg ved ikke hvordan det her det ser ud Det er rigtig, rigtig svært at bygge den når det både er skråt Og det skal være en hængebro lignende noget Så øh, Jeg har bygget den så godt jeg kunne her Øhm Udmiddelbart så ser det egentlig fint nok ud Heroppe fra Når man løber her øh, Men hvis man hopper herned og kigger fra siden Så ser det ekstremt dumt ud Synes jeg i hvert fald så øh, jeg ved ikke lige hvad man kan gøre ved det. Det tror jeg ikke rigtig, man kan gøre noget ved, jamen det er jo et firkantet spil, så, så der er ikke rigtig noget at gøre ved det, når man skal bygge en hængebro. Men øh, vi kan i hvert fald komme over på den anden side nu. Og her, der har jeg planer om at bygge to ting til at starte med. Først så har jeg planer om at bygge de der øh, de der to øh, tårne til meloner og pumpkins, som så skal være connected med vores storage, vores storage area. Derovre. Og, øh, og på en eller anden måde skal vi have lavet noget mere plads til. Så der også er plads til pumpkins og, øh, og meloner. Så de to, dem skal vi have lavet. Det er et projekt. Øhm, og så, øh, så vil jeg også gerne have noget hernede. Fordi jeg har nemlig set. Eller jeg har været lidt rundt og løbe her. Og så fandt jeg lige det her sted her. Og det ligner meget. Åh øh, oh, hej. Mæh <laughs> Væk med dig. <laughs> <laughs> Kiki. well, det ligner meget det her, øhm, bortset, altså før vi havde de her farme her, øhm, det ligner meget det, før vi lavede alt muligt terraforming og sådan noget, så, jeg ved ikke, hvad vi skal lave her, men vi skal i hvert fald have et eller andet site her, øhm, der er i hvert fald plads til masser af idéer, så hvis I har nogle idéer til, hvad vi kan lave i den her dal her, så, så skriv dem gerne i kommentaren, og, øh, og så må vi se, hvad det er, det bliver til. Der er en flyvende ø herover. Er det ikke en flyvende ø? Jo, den er flyvende. Lige præcis flyvende. Okay, den tror jeg faktisk, vi skal lade blive, fordi det, den er ret awesome, synes jeg. Øhm, men, øh, men ja, vi skal videre med den her, det her kirke hvis vi overhovedet kan nå det i den her episode. Det håber jeg, vi kan. Øh, vi er nok op på de 20 minutter allerede nu, så vi skal til at afslutte det her klip her, og så må vi videre øh, over at bygge den kirke. Så vi får lige bygget den, noget på den her kirke her, tænker jeg. Og, øh, og så må vi se, hvor langt vi når. Så øh, vi ses lige om lidt. Der er sket mange ting siden sidste klip. Øhm, jeg har to gode ting og en lidt dårlig ting. Øhm, lad os starte med en af de gode ting, og det er simpelthen, at jeg har fået flyttet min beacon, som I kan se. Så har jeg flyttet min beacon herned Og øh, den virker meget bedre Den, den giver det ud til, til, hele basen Nu skal jeg passe på ikke at jeg vise for meget af nogen ting Men øh, den giver jeg ud til hele basen um, En dårlig ting det er at Til mit byggeri her Der skulle jeg, der skulle jeg lave nogle Øh, noget byggeri ud af noget oakwood Så jeg skulle altså bruge noget oakwood Jeg havde ikke noget Så jeg blev nødt til at plante en masse træer Og fælde dem for at få noget træ En dårlig ting det er At der er vokset nogle custom, eller de her store træer her, øh, i min base. Og øh, de, de kommer til at tage lidt tid øh, at fjerne. Så, øh, så det skal vi have gjort. Øh, så har vi heroppe, der er jeg kommet rigtig, rigtig langt med kirken. For jeg kan sige, at jeg er faktisk blevet næsten færdig. Jeg tror faktisk, at jeg er færdig. Øh, jeg ved ikke, om der er nogen ting, jeg kan æde til den. Men sådan ser sådan her ud. Øh, der er dog, jeg skal lige høre at jeg har lavet nogle træer her, tænker jeg en lille, lille park, en bænk, måske en lille sø, hvis der er plads, det ved jeg ikke, men i hvert fald en bænk, nogle træer, noget græs, Lav det lidt hyggeligt herude, og så ellers lave nogle lamper, sådan så de her de kan komme væk, for dem gider vi ikke at se på, vi skal have dem ligesom, ligesom hernede, øhm, ligesom den der lampe, Så nogle lamper skal vi have. Måske en eller to heroppe øhm, Lad os prøve at tage indenfor Eller først det at kigge udenpå Vi har et tårn øh, acted, Og så har vi det her øh, udenfor acted. Herinde der har vi Først og fremmest der har vi alle de ting man kan bruge til potions Det vil sige glass bottles og, øh, og så de her ting her Så har vi nogle crafting tables øh, Og herovre der har vi de færdige potions Og så har vi også nogle crafting tables Herinde det her hvor alt det her Magiske sker Der skal nok lidt lysere ind Øhm, men vi har noget vand her Til at fylde vand I, øh, i de her barrels her Og så har vi altså bare en masse byringstands Som er klar til brug øhm, Og det er egentlig det Det er sådan jeg har bygget den her Og øh, jeg synes egentlig at jeg har gjort det meget godt Sådan lidt Jeg ved ikke om I kan lide det Det håber jeg lidt at I kan øhm, Så ja Sådan her ser det ud Og øh, det her er kirken, der er som sagt de her kors her på siden Øh, uh, kan man hoppe her? Åh, oh, det kunne man ikke Og oh, jeg tror man kan gøre sådan her Ja ja, så laver det et par Og så kan vi se måske her oh, Der kan jeg altså også godt se, at der er et kors der Hvis jeg kigger lidt Lidt nøje, men Ja, uh, yeah. sådan her ser den ud Jeg håber, at uh, At I også er tilfreds med den Ligesom tilfreds som jeg er med den Øh, uh, Åh oh. Åh oh, ja, det er bare med dem, det glemmer man lige Nej det gør man ikke, det gjorde jeg bare lige GG <laughs> well, der, skal, der skal nogle ekstra ting her Inden vi øh, inden vi afslutter episoden Så skal vi ikke lige få gjort det Vi skal have nogle træer Ikke så nogle der <laughs> Slet ikke så nogle. Øhm, vi skal have noget græs Jeg tænker at vi godt kan bygge det sådan her Vi skal have nogle træer og noget græs Måske nogle buske egentlig Det kan vi godt tage øh, Noget vand måske Hvad har vi ellers? Træer og noget græs problemet er bare at jeg ikke har flere eller ikke flere, jeg har ikke øh, mere bone og jeg har ikke mere bone meal overhovedet så øh, det bliver lidt problematisk så jeg tænker at vi hopper over til til Nikos og Mathias øh, tingeling, den der mob noget, og øh, så tager vi lidt derfra jeg regner ikke med at det det gør så meget i og med bliver masseproduceret, produceret, så øh, ja. Og i og med at de også har lidt overflow-agtigt noget, fordi jeg har nemlig tjekket lidt, og øh, jeg ved, at det er ved at sådan. Ja, yeah, det er ved at fylde ud i selve hoppersne i platformen. Så jeg tænker, at vi. Øh, nu skal vi lige skrue lidt ned. Hvor langt ned der. Så jeg tænker, at vi kører over til Nico og Mathias, og, øh, og så må vi se, om de har noget derovre. Vi er nu over ved Nico og Mathias, og de har deres øh, tingeling, deres småfarm deres herude i vandet, og øh, skal vi lige se. Wow, oh, der er en zombie, der rider på en kylling. Super, kan vi ikke lige gøre sådan her? Huh. Super. Okay, så øh, som vi kan se her, så... Øh, så kan vi faktisk se at de her items, de bliver ikke samlet op, fordi der er alt, alt, alt for meget herinde. Så skal vi ikke lige se om vi kan tage nogle bones. Og så rent faktisk lige hjælpe lidt her. <laughs> øhm, jeg tænker bare 2 eller 3 stacks, det må vi være fint. Skal vi sige 3 stacks. Fair nok. Og... Bum. Se, det bliver ikke rigtig samlet op, det er lidt trist egentlig. Men sådan er det, når man ikke rigtig har lavet mere storage end 6 øh, kister. <laughs> Ej, jeg tror bare, at de skal. Ja, yeah, jeg ved det skal ikke. De skal nok bare lave noget mere storage. Og ja, øh, yeah, så må vi se. Men øh, vi hopper lige tilbage til basen med det her bogen her, og så, øh, så får vi lavet det her. Så lad os gøre det. Uhuh. Jeg har nu pyntet det her sted rigtig rigtig godt op Med, med de her buske her Og jeg synes egentlig at det ser rigtig godt ud øhm, Lyset det er helt perfekt Som I kan se Eller det synes jeg i hvert fald øhm, Jeg synes at det ser rigtig godt ud Og heroppe det er mega hyggeligt Der har jeg lavet en bænk Og der er en lygtepæl og, øhm, og så er der nogle buske Og der er også lidt lys nede fra vandet af øhm, Og så er der ellers bare buske hele vejen rundt Som I kan se Og lyset det kommer simpelthen fra Glowstone Der er under Øh, nogle af det her Eller noget af alt det her bladeværk her Så øh, der er en glowstone med under øh, De her buske øhm, Og det lyser det egentlig rigtig godt op øh, Og så er der Ja, en bænk Et træ, det ser rigtig hyggeligt ud Synes jeg, og så kan man ellers bare lige sidde her Og nyde udsigten, hvis man havde sin render Lidt højere op, okay min den er på 12 Fair nok Man well, øh, kan i hvert fald nyde udsigten Og nyde den klare nattehimmel Jeg tror faktisk at Månen, den er der Og solopgangen Solopgangen er der, solnedgangen den er der Så man kan ikke rigtig nyde solnedgangen Men man kan i hvert fald nyde øh, Stjernerne, ja, det kan man øh, herinde Der har jeg fået sat nogle torches op øh, det er ikke så fancy igen men, øh, men det er fint nok, og det giver en god Lys Belysning, øh, Så det her projekt, det er faktisk færdigt nu Regner jeg med Øhm som sagt, så havde jeg også pyntet lidt op herude med, med de her buske og sådan lidt. Så, så ja, det ser rigtig godt ud, synes jeg. Um, jeg tror faktisk ikke, jeg har lyst belysning her bagved. Nej, der er ikke noget. Well, det er lige meget. Meningen var bare, at der ikke rigtig skulle være så mange torches ud over på de her broer. Eller ja, de her ting længere. Uh, og der er faktisk også torches her, men fuck det. Fuck det, det er lige meget. Well, jeg tror, at den her episode, den er ved at være oppe på omkring de 25 minutter nu. Så jeg tænker, at vi skal til at afslutte. Og øh... ja, jeg har forresten fjernet et af de her træer, fordi jeg skulle bruge de her buske her. Øh, jeg skal også have fjernet det her. Men det kan jeg jo altid gøre bagefter. Så det, vi har lavet i den her episode, det er den her brug her. Øh... nu skal vi lige deroppe igen. Jeg tænker, at vi skal afslutte heroppe. Så skal vi ikke gøre det? Det synes jeg. Øh, uh, by the way, der er også nogle buske hernede Så ja yeah. Lad os gå herop og afslutte episoden uh, som sagt, så havde vi fået lavet den bro dernede Vi havde fået lavet den her bro Og så har vi fået lavet en killguard oh Hvordan kan de spawne deroppe? Åh, uh, nej, jeg ved det faktisk stadig ikke huh. Hvordan kan de spawne heroppe? Åh, oh, de kan måske spawn her Okay, der skal vi nu måske lige have tænkt på noget belysning her igennem men øh, det får jeg i hvert fald gjort. Jeg tænker i hvert fald, at vi afslutter episoden. Skal vi afslutte den her på vores bænk? Det skal vi nok. Så, vi afslutter episoden. Tusind tak fordi, at I har set med i den her Kashopeia-episode. Jeg ved godt, at der har været mange Kashopeia-episoder op øh, i streg. Men det er simpelthen fordi, at alle de andre serier, jeg har haft, dem er jeg gået sådan lidt død i. Så så det er ikke fordi, at jeg, jeg har lyst til så meget af de serier, så derfor så, så spiller jeg meget Kashopaya her for tiden og, øh, og derfor så optager jeg også ret meget herinde så øh, jeg håber at i vil give videoen et like hvis i kunne lide den, det håber jeg at i kunne fordi at ellers er det lidt spildt at se 25 minutter af noget i ikke kunne, kunne lide men øh, selvfølgelig så hvis i ikke kunne lide den, så må, I, så må i da også give den et dislike og så endelig fortælle hvad det er som jeg kan gøre bedre og hvad det er der har gjort den kedelig, hvis i ellers har lyst til det men jeg håber selvfølgelig, at I kunne lide den, øhm, og at I vil give den et like, hvis I kunne. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Kan jeg have det godt, til vi ses igen? Hej hej!